Hey dudes, yeah, see you guys. Og i dag, så skal vi spille Playroom. Og så mange forskellige. Og vi så mest klassiske. Og så se jeg så. Her var den, der får vi lige en hel masse. Så. Du siger det. Hænger det tilbage. Klipper den tilbage, og du kan sige det så. Så kan vi tage den igen. Så må vi den igen. Og nu kommer de alle sammen. Alle de søde banditte. Kom her. Skal I lære det? Husk, skriv ned kommentarerne, hvis I gerne vil se mere af det her. Det kunne være godt at se, om I gerne vil se mere af det her. Og det kunne være pisse fedt at lave noget mere, hvor vi måske kunne lave en hel masse mærkelige ting med alle de her mærkelige spil, der er, som jeg nok skal vise i den her video. Og der er også noget andet igen. Og det er det er mig. Men der er også, så er der fedt. Så er der party! Party! Og så siger det. Og så siger jeg. Fuck! Ja, til. Så er der hovedmenu, og der er andre ting. For eksempel... ja, der er en min rum. Min er Lars' rum, jeg kender den. Ja, min rum, jeg kender den. Okay, den må ikke få batterier. Der. Det ligner, jeg smadret den nede på. Jeg var mega sur. Hvis jeg snøfter lidt, så er det fordi, jeg er en lille smule. Så lær. Åh ja. Jeg skal lige have test. Jeg skal lige have det helt. Du smadrer den der. Okay, nu smadrer du. Flækker. Og i 2013, der kom det her, men det er utroligt godt lavet, synes jeg. Det kom bare mig, der er mega noob, og synes det her godt lavet. Og sådan en brystpulle, sådan fucking 5 minutter, eller et eller andet, hvor der er fucking syg grafik. Det ved jeg godt. Og der kommer måske også noget, bare gør i 5, kom. Smart rest. Tror I, I kan se hvad med det der? Når det kommer, så kan jeg jo måske lave en gameplay med fucking 5.
Og måske også, når jeg får fat i Assassin's Creed Origins. Også utrolig mange spil i gang med top, og der har vi en lige spil. Det gik simpelthen ansigt. Skal man sige, hej. Fucking bliver galt. FMC-advarsel. Skal man også sige, måske jeg sagt lidt før. Men jeg siger det altså bare nu. Skriv ned i kommentaren, hvis jeg ligner en fuldstændig sindssyg lille barn. Skriv ned i kommentaren, hvis jeg synes det. Hvor gør den? Der er den lille. Få noget. Jeg er i hvert fald ikke nogen mor, eller det her. Der er mere af det her inde på kanalen. Åh, du står der og gemmer dig. Tror du er noget? Du er sådan noget. Gå nu væk. Jamen for helvede. Sådan der. Perfekt. Nej, nu kan jeg ikke se min ansigt. Og den. Hello. Gå nu op. Åh, du prøver at gemme dig. Lad os se, om vi måske kan finde en batteri på et tidspunkt. Sådan. Prøv nu en til. Kæft, der var det, du så. Hvad fuck? Så der var ikke noget. Kunne I se det? Og hvad fanden, vi har en ko der. Sådan der. Og husk at skrive ned, hvis I gerne vil se noget mere. Vil I hjælpe den? Fordi hvad skal gerne have noget. Jeg skal jo vide, hvad jeg laver, om I kan lide det. Og mig, der er vi lige blevet tigger. Tror du, vi blev tigger? Jeg er ikke den ene. Jeg er den eneste, der synes, den er blevet lidt tigger. Kom med, hvad er den disco-kugle? Fuck it. Du er rigtig tynde. Dejligt. Du må ikke spille hele banen. Det tager lidt for lang tid. Så gør jeg det der. Tror jeg bare på det. Siger vi til at blive hovedet min. Og så andre spil. Og tager vi Ninja Butter. Det er egentlig min absolut yndlings. Skal jeg lige se. Jeg tænker, at jeg lige er sød. Er den også det? Nej, det er den ikke. Der er en der. Så er det. What? Nu gik jeg så meget længere.
Så er det sikkert nogen, der bare sådan, oh my god, der er en, der kan lide at se på dit ansigt. Det er fucking grænt. Så er det en eller anden derude, der ikke kan lide mit ansigt. Bare sådan, yes! Så er det den, der bare øver. Vi vil bare om at samle penge, så vi kan blive rigtig, rigtig ego. Nu bliver vi rigtig, rigtig nære i. Og se lige her. Fuck, lægger jeg sådan til. Diamond, the fucker, diamond, the fucker, super. Så går vi med lab. Nu skal jeg... Lad være! Åh, oh, med fail. Men jeg går til det. Nej, hvad laver jeg? Hold nu kæft, jeg vil se. Oh my god. Hvad skal jeg vide? Jeg ved ikke, hvorfor jeg kommer til at tænke på det her. Men det er måske lidt mærkeligt. Jeg har ikke Facebook. Jeg skal bare lige skrive det. Ved hvad fanden? Hvorfor var det vigtigt at blive om det nu? Og jeg siger bare, at jeg har ikke nogen Facebook. Og nu, jeg skriver ned i kommentaren. Min Facebook er eller ej. Jeg har i hvert fald ikke brug for Facebook endnu. Du. Mystifysisk Illuminati kon... Facebook Illuminati confirmed. Giver sig selv. Nej, hvorfor er jeg så lort? Det er lang tid siden, jeg spiller det her, kan jeg mærke. Hold balancen. Nej! Nyste forfærdig. Sådan her. Smuk. Men du, jeg har en meget lille værelse. Kan se. Så det går ufaldig under skrædderstilling i sådan 20 minutter. Det er ikke særlig rart. Det gør umuligt ondt. Og jeg skal rykke helt ind skrædderstilling, hvor der er plads. Og hold kæft, jeg vil vinde. Hvor satan går næs. Det der sker, når hun har sådan en lille værelse som mig. Nej, lad nu være. Hvorfor er jeg så lort? Sigurd, lad være med at være så dårlig. Sigurd, lad være med at være så dårlig. Fuck. Oh god, oh god, oh god. Ej, jeg har sagt mange gange, at I skrev mulig pis ned i kommentaren. Så mærkelig er jeg. Det er også noget VR, noget VR, hvor man skal sådan, ja, selvfølgelig have VR-briller, som man kan få. Jeg vil i hvert fald også anbefale The Playroom. Det er rimelig fedt. Jeg er i hvert fald brugt rimelig mange timer på det her. Og der er altså nogen, altså for eksempel den der mit rumskib. Den kan man altså blive virkelig svedig af. Det du hele sådan skal vifte. Du kan bare ikke blive nålig svedig af det. Mere end man egentlig skulle forvente. Når du bare sidder. Så er det, du gør det om at ramme. Vokser! Jeg har mærket med munden, det er så fordi, jeg har mærket. Jeg har set, hvor mange penge jeg har fået. Kæft, det er det penge. 305, jeg tror, den er noget kort. Hvad så? Penge. Og det kan jo selvfølgelig også blive fucking svedig af. Penge. Fuck, der er penge over det hele. Penge. Fuck, der er penge over det hele. Penge. Så er der den sidste, jeg har.
Og så tænkte jeg, men den virker ikke, fordi den er spastisk. Har den, men den virker ikke. Så er den her lime og soap, den er. Den der, jeg lige så før, det var andre. Den skal være to. Spiller over, jeg har. Det går ikke. Oh my god! Magic! Så vi kan. Så kommer her. Kilder. Ja, det er sjovt, ikke? Sjovt at blive kilder, ikke? Skriv i kommentaren, hvis Sobi er ordentligt kildet over de der bonner, og så er det ikke kildet. Du er efter mig! Nej, undskyld. Nej, det må du undskylde. Ej, det må du undskylde. Nu skal du kildes lidt. Ej, det er mærkeligt bare. Det er mærkeligt, når jeg holder min hånd. Altså, når jeg gør det her, når jeg kigger på mig selv i virkeligheden. Gå på min hånd. Det må du mærke med min hånd. Så det er mærkeligt, og så når jeg kigger på skærmen, så kan jeg bare sige, what the fuck? Jeg føler mig sammen med nogen. Hvor er det der? Det er fandme. Fuck. Ej, det må du undskylde. Det er synd for dig. Ja. Ej, jeg skal nok med. Du skal have lidt mere kærlighed. Du skal have noget kærlighed. Men jeg vidste faktisk ikke, at man kunne gøre det der. Har du til mig, ja? Kan man godt? Kan man styre på noget? Ja, nu bliver du kildet. Ej, det må du undskylde. Jeg vil bare gerne have den. Så. Nej. Du skal ud igen. Ja, sådan der. Nå, men hvad så, Obi? Jeg har en idé. Skal vi ikke sige farvel? Seerne, så vi kan du sige farvel? Lad os lige tvinge ham til det. Ja. Nå, men jeg tror, jeg siger farvel. Husk at like og subscribe, hvis du kan lide videoen. Og så ses vi en gang. Farvel.